Hej Niels. Hej, Anna. Og så er du klar? Julekalender. Ja. 24 dage. Hirsals handler erhvervs julekalender. Men ved du hvad? Jeg har en nyhed. Nu er dig og mig ved at lave det i nogle år. Og vil du ikke hellere slappe af de næste 24 dage? Det kunne være mega fedt. Jeg har faktisk fået en til det. Nej. Jo. Hirsals handler erhverv har faktisk sin egen julemand. Det ved jeg ikke, om du vidste. Nej. Han sidder herinde. Det er også skide koldt. Er det ikke skønnere at være hjemme? Hej, julemand. Han sover. Hallo. Hallo? Hej, julemand. Hej, Niels. Hvad så? Hvad laver du? Slap af. Jamen, du skal jo til at arbejde nu de næste 24 dage. Nej. Jamen, du har lovet, at du skal ud i 24 butikker. Fra den 1. til den 24. december, så lav den her julekalender. Nej. Ikke i år. Det kan I selv gøre. Arbejde 11 måneder og 1 måned fri. Og det er nu. Jamen, december, det er der I tjener jeres løn. Nej. Det var det. Det er det ikke længere. Det er der ovenpå. Ja. Men René, nu har vi jo sådan set 24 butikker, der godt vil være med i det her. Ja. Du er godt klar over, at der er faktisk præmier for, jamen det ved jeg ikke, omkring 20.000, tror du ikke det, René? Jo, det er ikke rigtigt. Og det er dejligt. Det er så skønt. Nå. Nu er jeg medlem af julevandens fagforening, så det betyder ikke noget. Nå. Jeg kan høre på det hele, at vi er ikke så velkommen herinde. Nej. Nej. Jamen, sov godt, julemand. Tak for det. God jul. Det var meget. Nå, Jamen, så må vi jo... så må vi gøre. Skal vi gøre? Vi tager en tur med. Vi tager en tur. 24 dage. 1. til 24. december. Masser af fede præmier, man kan vinde. Så følg med her på Facebook. Julemanden. Det er jo slut med at tro på ham nu. Det gider jeg ikke.